Den 25. februar samledes mere end 150 energiaktører til KL og Energistyrelsens store partnerskabsdag. Konferencen blev åbnet med forskellige faglige indlæg fra henholdsvis KL og Energistyrelsen, hvor blandt andet Bjarne Juhl Christensen fortalte om den pulje på 19 millioner, som regeringen har bevilget i forhold til at understøtte den strategiske energiplanlægning i kommunerne. Herefter var det Ph.D. og innovationsrådgiver Susanne Justesen, der med udgangspunkt i egen forskning fortalte, hvordan man ved netop at indgå i nye og anderledes partnerskaber på tværs med nogle andre aktører og samarbejdspartnere end dem man plejer, kan få mere innovation og nytænkning ind i sektoren. I det formål med dagen netop var at sætte fokus på en hurtigere omstilling af energisystemet til mere vedvarende energikilder i kommunerne. Dernæst var det deltagernes egen tur til at arbejde med egne idéer i praksis og afprøve helt nye og anderledes samarbejder på tværs ved de borde, de var blevet placeret ved. I denne gruppeproces blev der sat fokus på den megen viden og de mange forskellige videndomæner, der fandtes ved hvert eneste bord, som energiaktørerne herefter lod sig inspirere af til at fremkomme med helt nye idéer til omstillingen af energisystemet i kommunerne. Om eftermiddagen fortsatte deltagerne arbejdet med at idéudvikle i forhold til omstillingen, denne gang i 4 lidt mindre workshops. Her blev der sat fokus på blandt andet energiomstillingen i henholdsvis kraftvarmeområderne, i forhold til transportsektoren inden for fjernvarme og ikke mindst i forhold til slutanvendelsen og en øget fleksibilitet i energianvendelsen. Hver deltager på konferencen havde medbragt sin egen idé til et projekt hjemmefra, og i hver af de 4 workshops blev der arbejdet videre med disse idéer, hvilket i løbet af eftermiddagen udviklede sig til en spændende konkurrence i netop hver af de 4 workshops, i det hver workshop skulle slutte af med at kåre den idé, som de vurderede til at have det største potentiale. Hver af de 4 vinderidéer blev herefter præsenteret på den store scene, hvorefter det var publikum i salen, der afslutningsvis kårede den vindergruppe, der havde udviklet den bedste idé. Efter at alle 4 grupper havde fremlagt netop deres idé på den store scene, kunne vi kåre en vinder. Her ser vi vindergruppen, der under stor jubel blev kåret som afslutning på en spændende, idérig og ikke mindst udbytterig dag, der markerede etableringen af en fælles platform blandt landets mange forskellige energiaktører. Til sidst var det KL og Energistyrelsen, der takkede alle deltagere for deres engagerede deltagelse i løbet af dagen, og ikke mindst for de mange spændende idéer og tiltag, der er blevet fremlagt. Og vi kan nu alle med spænding se frem til, hvilke nye spændende projekter, samarbejder og partnerskaber på tværs, der vil opstå i kølvandet på energiaftalen, puljemidlerne og ikke mindst en spændende partnerskabsdag blandt energiaktørerne.